Velkommen, venner. I dag skal vi se på, hvordan livsenergien, de usynlige trådene, forbinder os alle, og hvordan vort engagement og vores følelse og formål kan forme en lysere og mere meningsfuld fremtid. I en verden, hvor teknologien udvikler sig i rekordfart, lad os udforske, hvordan vores daglige handlinger kan nære energien, som opretholder selve livet. Bill V. Kære, hvert åndedrag du tager væver dig ind i verdens historie. En levende bro fra ældgamle skoer og fjerne hav til akkurat dette øjeblikket. Selvom teknologi forbinder os på tværs af kontinenter, føler mange sig fortsat splittet i det moderne livets hastværk. Likevel sker en dyb forandring. Avanceret generel intelligens og kvantedatabrikker bliver udformet for at spejle den stille brillansen i vores egne celler og forvandler små energipulser til enorme nye muligheder. Sand mestring ligger ikke bare i at perfektioner arbejdet vort, men i at styrke livsenergien, som strømmer gennem os og alle levende væsener. Den livskraften, som giver liv, forbinder og fornyer verden. I alt vi gør med engagement og et større formål, nærer vi denne energien og inviterer balance, overflod og en dybere følelse af opfyldelse. Hver bevidste handling bliver en gnist, som lyser vejen videre og væver os ind i den varige historien om i går, i dag og i morgen.